Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Kangaroos. Her har vi fat i en super smart model, lavet den her flotte turkise farve, og den er sådan lidt stribet i det. Skoen her er nem at komme i med to velcro-remme her, og den rummer godt i bredden. God fast hælkappe, aftagelige indlægssåler, og så har den en meget, meget let sål. Det er et EVA-materiale, det hvide og det turkise her, som jo både er let, men også stødabsorberende hele vejen over. Nedunder er der sat gummisåler på, så man står ordentligt fast, og den er blød og fleksibel at gå i. Et ekstra lille fif er, at der er en hemmelig lomme herinde i pløsen. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.